jævnfører også i jeres statistikundervisning. Og dem vil jeg godt lige have på tavlen, og nu vil jeg så igen bede dem, jeg allerede har sagt præcis det samme til, lad være at tage forskud på det. Hvad er de 4 logiske krav til at opstille årsagssammenhæng? Eller bare et af dem kan vi jo starte med. Ja. Ja. Den sætter vi på som 3. Tidsrækkefølge. Yes. Hvad ellers? Ja. Ja. Det vil nok... skal vi sætte den på som den anden? Hvad har vi ellers? Ja. Ja. Nu skriver jeg bare, også for at det skal gå lidt hurtigere, ceteris paribus. Ja. Ja, det vil nok i virkeligheden være vores udgangspunkt. Vi skal have en eller anden samvariation, kunne vi også sige. I forhold til det her med at kontrollere for andre ting, der kan vi jo lige bløde det lidt op og sige, at det vi normalt stiller som krav, det er, at vi kontrollerer for ting, der forekommer plausible. Altså det er ikke sådan, at man skal kunne kontrollere for alt i hele verden. Det kan man i virkeligheden kun i et eksperiment. Men når man bedriver almindelig komparativ metode eller statistik, så sammenligner vi for de ting, der ligesom er andre, der har givet et bud der på, eller som vi bare synes er plausible. Det, der så er det gennemgående problem her, det er, at vi i udgangspunktet står i en meget kompleks situation, hvor vi kan trække alle mulige tænkelige pile imellem uafhængige og afhængige variable i forhold til det emne, vi er interesseret i. Det er altså en anden måde at sige, at det her det er ikke specielt let at takle, i hvert fald ikke nødvendigvis. Jeg har taget et citat her fra Smeltzer, der siger, at the initial picture, altså når man begynder sin forskningsproces, is one of a multiplicity of conditions, a confounding of the influences on what is to be explained, and an indeterminacy regarding the effect of any one condition or several conditions in combination. Dermed er også sagt, at det, der i virkeligheden er vores opgave i en forskningsproces, det er at nedbringe den kompleksitet, vi står overfor. Og allerede i den teoretiske fase, der er der 3 måder, vi kan gøre det på, eller i hvert fald 3 måder, der er sikkert flere, men vi kan i hvert fald tage fat i 3 muligheder. For det første, så kan vi opfatte noget som en paradigmatisk konstant. Eksempelvis kan vi antage, at alle aktører er rationelle, og så behøver vi ligesom ikke kontrollere for irrationalitet. Eller vi kan udelukke noget, fordi vi siger, at det er tilfældigt fordelt. For det andet, så kan vi simpelthen, som økonomerne i hvert fald i deres modeller tit gør, så kan vi bare antage ceteris paribus. Og så er vi ligesom ude over en frygtelig masse forstyrrende muligheder, og kan koncentrere os om det, vi er interesseret i. Og for det tredje, og lidt i forlængelse af det, så kan vi bruge hypoteseformulering til at nedbringe antallet af konkurrerende forklaringer. Forstået på den måde, at de ting, vi i virkeligheden kontrollerer for, det er dem, vi i hvert fald implicit opstiller en hypotese om, kan være udslagsgivende. Der er ikke nogen tvivl om, at alle de her 3 måder at nedbringe kompleksiteten på, de ofte er brugbare. Men hvis vi alligevel skal være lidt kritiske, hvad kan vi så sige helt generelt om dem? Hvad vil indvendingen imod dem være? Er der nogen, der har et bud på det? Hvad er problemet med dem? Hvis vi hiver det op i forhold til kontrollogikken. Ja. Men hvis du antager dig ud af problemet, så kontrollerer du netop ikke. Lige præcis. De afhænger fuldstændig af vores teoretiske forhåndsviden, kunne vi også sige. Og det, der egentlig er pointen i kontrollogikken, det er, at kontrol skal ske uafhængigt af forhåndsviden. Det har jeg selvfølgelig allerede blødt op på ved at sige, at vi under vores ceteris paribus-krav kun tester for de ting, der er plausible. Men vi kan i hvert fald ikke bare over en bred kamp udelukke ting. Så vi kan, en anden måde at sige det på, er, at det er sådan et glas, der er halvt fyldt og dermed også halvt tomt. Vi kan komme et stykke af vejen allerede i den teoretiske fase, men det er helt oplagt, at en ægte brug af kontrollogikken
også indebærer, at vi er parate til at se på en række forskellige tredje variable, eller alternative forklaringer, for at sige det på den måde. Og det bringer os så frem til 2 analytiske udfordringer, nemlig hvordan det for det første er muligt at isolere en uafhængig variabel fra andre, og for det andet, hvordan vi kan undersøge, hvilken uafhængig variabel, der så forklarer udfaldet. Det var netop kernen i det argument, den hollandske politolog Arndt Leipart fremførte i en meget berømt artikel om den komparative metode fra 1971, hvor han i virkeligheden præcis siger det her med, at videnskabelig metode kan sammenfattes i de 2 trin, at man for det første holder noget konstant, og for det andet undersøger virkningen af det, man så er interesseret i. Og her er det så, at vi har brug for metode. Kun gennem metode kan vi gøre det her. Altså kun gennem metode, og Leipart går så videre og siger, at det er et fælles træk for alle metoder. Det vil vi bløde lidt op på senere i dag, fordi det gælder faktisk ikke alle metoder, men det galt måske alle de metoder, man brugte dengang Leipart skrev sin artikel. Vi er altså fremme her ved en pointe om, at vi har brug for at kontrollere, og dermed også sagt, at vi har brug for metode. Og så er vi videre til det punkt, jeg kalder nye vinde inden for socialvidenskaben. Der vil jeg godt lige starte ved Leipart igen. I bemeldte artikel fra 1971, der giver Leipart et overblik over forskellige metoder, der i virkeligheden består af en helt simpel 4-deling, hvor han siger, enten så bruger vi den eksperimentelle metode, eller også bruger vi den statistiske metode, eller den komparative metode, eller endelig case-studier. Det er de 4 muligheder, vi har. Jævnfør det citat, jeg allerede har vist jer, så slår Leipart på, at det helt afgørende lighedspunkt mellem alle disse metoder, det er kontrollogikken. Hele ideen er, at vi holder nogle variable konstante, og vi undersøger virkningen af andre. Det lyder måske lidt paradoksalt for case-studier, men det gælder de klassiske former for case-studier, Leipart talte om. Vi skal så tale lidt om en anden brug af case-studiet her senere i dag. Dernæst så opstilte, eller man kan sige, det er en god måde at forstå ligheden på mellem metoderne, at de deler kontrollogikken. Man kan også sige det på den måde, at alle metoder prøver i virkeligheden at tilnærme sig den eksperimentelle logik. For at give et simpelt eksempel, så hvis vi taler om case-studier, så kan jeg også lige prøve at godt gøre det her med, at det er også kontrollogikken, der kan være i spil her. Så kan vi tage det, der normalt bliver kaldt før-efter designet, altså hvor man tager en case, man ser en ændring på den afhængige variabel. Det kunne være sådan noget som den franske revolution, for eksempel. Og så spørger man sig selv, hvad ændrede sig i perioden op til? Samtidig med, at man forventer, at man kan holde alt andet lige. Fordi der er en frygtelig masse ting, der ikke har ændret sig inden for den enkelte case. Så det er i virkeligheden et forsøg på at tilnærme sig den eksperimentelle logik, der består i et stimulus-responsdesign. Altså, at vi i et lukket system introducerer en stimulus, og så er vi interesseret i at se, om vi får en respons. Det er i virkeligheden sådan, man laver eksperimenter med en kontrolgruppe in mente. Så alle de andre metoder, de prøver også at tilnærme sig den her kontrollogik. Statistik gør det, for at sige det lidt dumt, gennem matematik. Komparativ metode gør det gennem en klassifikationslogik, hvor pointen er, at hvis noget er i samme klasse, så holder vi konstant for det. Case-studier kan altså blandt andet gøre det med sådan før-efter design. De kan også gøre det i forhold til teoretisk forhåndsviden. Men det har jeg desværre ikke tid til at gøre mere ud af her. Det næste punkt, jeg så vil bruge Leipart til, det er, at Leipart han opstillede et hierarki mellem disse metoder. Fordi Leipart han sagde, at det er altid sådan, at den eksperimentelle metode er bedst, så kommer statistik, så kommer den komparative metode, og endelig så kommer case-studierne. Og det er et hierarki, som vi ofte møder, eller den her opstilling af hierarkiet er noget, vi ofte møder. Det jeg så lige vil argumentere for her, det er, at det her hierarki det er utilstrækkeligt, eller det er i bedste fald utilstrækkeligt, og i værste fald misvisende. Og for at gøre det, så vil jeg godt lige tage et andet berømt citat frem.
Faktisk var det et af Erling Bjøls yndlingscitater.